Auktionen rummer en del fine ting fra familierne von Eybden og Scholdan. Her er vi nået frem til katalogets nummer 189, et fabelagtigt portræt af Per Skrøyer. Historien fortæller, at siden billedet har været malet, har det været i familiens samling. Og oprindeligt var det endda anvendt som betaling for lån af lokaler i huset til brug for Per Skrøyer som atelier. Maleriet er meget typisk for Krøyer. Vi ser her to elementer blandet sammen, nemlig det socialrealistiske portræt af den tænksomme fisker, men samtidig badet i det her blide lys, der er så kendt for Skagen. Fiskeren er omhyggeligt og detaljeret beskrevet med de blodsprængte kinder, den sådan lidt deformerede finger, og så piben, der bliver holdt en lille smule skødesløst, men tænksomt i hånden. Her er der ikke tvivl om, at hverdagen for den her fisker er noget anderledes end det afslappede sommerliv, som baggrunden egentlig illuderer. Billedet er malet på Skagen i 1894 og har som sagt ikke tidligere været i handel. Efter vores mening portrætkunst allerhøjeste klasse. Så 200 til 250.000 i vurdering synes ikke dyrt.